Ja, Preben, vi er i aften kommet til borgermøde omkring det nye, eller muligvis kommende biogasanlæg her i Ølgod, Preben. Der har været borgermøde i aften. Hvad er konklusionen på det hele, det møde, I har haft? Altså, nu ligger biogasanlæg jo syd for Ølgod by, bare lige sådan, når ikke man tror, der kommer biogasanlæg ind i Ølgod by. Ja. Cirka 1,2 km fra kanten af den sydlige kant af Ølgod by. Jamen, holdningen er helt klart, at folk er selvfølgelig bekymrede over sådan en ny ting, der kommer lige midt i deres baghave, som de føler det. Og derfor er det rigtig godt, at vi holder sådan en borgermøde, hvor vi lytter til, hvad borgerne har bekymringer. Vi fik snakket rigtig meget om trafik og trafiksikkerhed. Vi fik snakket noget om cyklister og smalle veje, og også betydning af, at vi i hvert fald vælger, at det, der bliver mest befærdet stykke på Jedingvej, at det bliver udvidet fra 4,5 til 6 meter som en del af projektet. Så snakker vi en del om lugt og arbejdspladser og sådan nogle ting, og det er selvfølgelig nogle forhold, vi skal arbejde i. Vi fik også nogle nye informationer frem om nogle nye rapporter, der er kommet fra nogle universiteter, og dem vil vi også dykke ned i, og vi regner med, at de bliver sendt ind som høringssvar, således at vi kan tage dem med i vores overvejelse, så vi får så godt og bredt et beslutningsgrundlag som overhovedet muligt, inden udvalget skal tage stilling til den her. Hvis jeg skal spørge for borgerne, der var jo især en, der kom med de rapporter også, du sagde omkring universitet og forskellige ting. Vil I tage dem seriøst, dem der? Vil I gå ind og sige, okay, dem vi skulle have kigget på en gang mere? Altså, vi tager enhver henvendelse seriøst, og alle høringssvar bliver taget med, ligesom det gør i alle andre sager. Og hvis den der rapport bliver sendt ind, så skal vi helt klart have vores forvaltning til at forholde sig til den. Og de skal også tage stilling til, om det er noget, de ikke vidste, eller var det noget, de godt vidste i forvejen. Således, at der bliver taget højde for de ting, der står i miljøvurderingen og i miljøgodkendelsen. Hvornår, hvis det bliver godkendt, at skal en biogasanlæg op, hvornår står den klar? Altså, det bliver det nye byråd, der tager stilling til den her sag, og jeg vil gætte på, at der kan ligge en afgørelse en gang hen i foråret 2018, og så må man jo kunne komme i gang derefter. Og et biogasanlæg, det ser ud til, at det tager en 6-9 måneder nede ved Korskronen i øjeblikket, og det her det er nok lidt mindre, så lidt afhængig af, hvordan det går, og bruger folk klagesystemet, og bliver man forsinket den vej rundt, eller hvordan ser det ud, så er det nok slutningen af 18 eller første halvår 19, at vi kan være klar med det her. Ja, godt. Tak for at rappe.